Nu har jeg strikket i glat strik, så mange centimeter, som opskriften siger. Jeg skal inddele mine masker med 4 maskemarkører mere. Så jeg starter med min omgangsbegyndelse med en maskemarkør, der er lidt anderledes end de andre. Så strikker jeg det antal masker, som opskriften siger. Sådan, og så placerer jeg en maskemarkør. Så strikker jeg igen så mange masker, som der står i opskriften, og placerer en maskemarkør igen. Og det gør jeg, indtil jeg har placeret de her 4 maskemarkører. Nu har jeg placeret de her maskemarkører, og jeg skal starte på mine indtagninger. Og det vil jeg gøre fra omgangens begyndelse, og strikke 2 masker ret. Og det gør man ved, at man strikker det ret sammen. Så i stedet for at strikke én maske ret, så tager jeg pinden i begge de her masker. Så jeg strikker de samtidig. Henter tråden og ud igen. På den måde så jeg strikker 2 masker til én maske. Og så vil jeg strikke ret, indtil jeg kommer til 2 masker inden min maskemarkør. Sådan her. Så er der 2 masker før maskemarkøren. De skal så strikke ret sammen. Altså bare begge 2 samtidig. Så vil jeg flytte maskemarkøren og gøre det samme igen. Og sådan vil jeg blive ved hele omgangen. Nu har jeg strikket en omgang, hvor jeg har lavet indtagninger. Og jeg skal strikke en omgang ret. Og her kan man nemlig se, at der er en maske, og så er der 2 masker, der går i den her maske. Det betyder, at man skal strikke ret, fordi man sidste omgang strikket indtagninger. Men bagefter, når man ser, at de her 2 masker, de går under en maske, så skal man strikke indtagning igen. Og på den måde kan man se forskel på, når man kommer til omgangen, om maskerne er ret lige under den første maske her, og der er 2 masker, så skal man strikke en omgang ret. Og hvis man kan se, at der er en maske mellem den her og de her 2 masker, der går sammen, så skal man strikke indtagninger igen. Nu er jeg færdig med at strikke, og jeg skal trække tråden igennem maskerne. Så jeg vil bryde garnet med lidt en længde her. Sådan. Så vil jeg tage garnet på en uldnål. Så vil jeg fjerne maskemarkørene og tage den her uldnål igennem alle maskerne. Så jeg vil overføre maskerne til uldnålen. Så fjerner jeg bare maskemarkørene løbende. Det er lidt stramt her. Men det gør jeg bare med alle. Alle maskerne, og så trækker jeg tråden igennem til sidst. Nu har jeg taget tråden igennem alle maskerne, og så strammer jeg bare til. Så kan man se, at den bliver sådan lukket af her. Og så vil jeg tage min uldnål og stikke den igennem det her hul. Og stramme til. Og så bagefter vil jeg hæfte tråden på indersiden af hulen. Nu skal jeg hæfte ender. Det vil jeg gøre ved at bruge min
øl 0 igen. Så jeg tager de her garn ender på min gennem min øl 0. Så vil jeg lige hæfte enderne på indersiden, så når man ikke kan se det bagefter. Og jeg hæfter den ved at sy den lidt igennem nogle masker. Så vil jeg sy den halvvejs igennem en maske, uden at trække den helt igennem. Men sådan at jeg har den her løkke her. Så vil jeg tage den to gange igennem den her løkke. Så vil jeg stramme til. Det er meget vigtigt, at man strammer godt til. Bagefter kan man slå en almindelig knude. Stram igen. Så kan man bryde garnet. Så har man hæftet en. Man kan ikke sætte den. For at få den her kant på bagen, så vil jeg dampstryge den. Nu kan I se, at den er meget sådan, ja, meget rund, og der er ikke nogen kant. Så jeg vil lægge den ned på mit strygebræt. Så vil jeg lægge hen over et viskestykke, et fugtigt viskestykke. Sådan her. Og så vil jeg bare tage med strygeren og presse den ned rundt kanten på min beret. Det gør man lidt så forsigtigt, og så kan man se, at den får den her sammenpresset kant, som så er det, man ønsker på en beret.